Side 4, opgave 5. Før vi begynder på opgaven, skal vi lige se på dette symbol. Det betyder større end eller mindre end. Og man bruger det til at vise, at et tal er større eller mindre end et andet tal. Hvis vi nu forestiller os, at det er munden på en fugl, så spiser fuglen altid det største tal, imens det mindste tal er der, hvor spidsen er. Så det største tal skal altid være der, hvor munden er åben, og det mindste tal skal altid være der, hvor spidsen på munden er. Hvis vi nu tager et eksempel. Vi har tallet 100, og vi har tallet 50. Hvad for et tal er det største? Det er 100. Så vil munden altid være åben mod 100, altså det største tal. Hvis vi vender tallene rundt, skal man også vende munden rundt, da det stadigvæk skal være åben mod 100. Hvis vi nu kigger på den første opgave, så står der 15,6 og 14,9, og nedenunder er der en mund, altså et større end mindre end tegn. På den side, hvor munden er åben, skal det største tal være, og på den side, hvor spidsen er, skal det mindste tal være. Kan du se, hvilken tal, der er det største og det mindste? Prøv at lave opgaven og spørg læreren om hjælp, hvis du har brug for det.